Jeg hedder Anders Hindrup og deltager i Dansk Fjernvarmes landsmøde, og det glæder mig til. Det store emne bliver jo det kommende energiforlig, og hvad der skal være i det energiforlig. Jeg synes, der er rigtig mange ting, der presser sig på. Lad mig bare nævne nogle få. Danmark er et rigt samfund, men vi er ikke så rigtigt samfund, så vi har råd til at spilde en masse overskudsvarme ud i den blå luft. Det må være et must, at den overskudsvarme, der bliver produceret både i industrien og andre steder, at det får vi mulighed for at anvende til borgernes bedste. Et andet stort tema, det er, at vi har vindmøller, dem har vi mange af. Vi har det store fjernvarmesystem, det er de to styrkepositioner i Danmark. Vi skal finde ud af, hvordan vi kan koble de to systemer sammen på en rigtig god måde, så vi understøtter hinanden. Og der er varmepumper en vigtig nøgle til det, og det er en fejl, at vi ikke har været i stand til at få det op at køre meget tidligere. Det må ske nu i det kommende forlig. Det er der, fremtiden ligger. Så er der en lidt anden boldgade, at vi har jo gennemført mange ting på energiproduktionens område inden for et mere effektivt energisystem. Der er jo et område, hvor vi har stået fuldstændig stille, for ikke at sige, at vi er gået tilbage, og det er på transportområdet. Vi bliver nødt til at få transporten gjort til en del af løsningen og ikke til et større og større problem. Så det må også være en vigtig klump i et kommende forlig. Men der er mange andre ting, men det, at vi har et godt energiproduktionssystem, det skal vi bygge videre på, men det er ikke nok. Vi skal bruge de styrkepositioner, vi har, til at bygge nye styrkepositioner, og her er energiforliget helt afgørende.